Goddag derude, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en speciel video, hvor der er anskaffet noget helt specielt. Jeg var en tur i Paris her for en uge til to uger siden må det være. Og der var jeg inde i en Gucci-butik og fik købt nogle rigtig fede Gucci-sko. Jeg kan godt lide farven, jeg kan godt lide mønstret, jeg elsker lidt af militær, og så er der sådan nogle bier på. Men generelt så er jeg rimelig fan af de her sko. Et par Gucci-sko, som skal testes i dag. Der skal trænes fitness i dem, der skal spilles fodbold i dem. Generelt så skal vi bare se, om man kan lave noget aktivt i nogle Gucci-sko. De er lidt dyre, så jeg håber ikke, de går i stykker. Går de i stykker, jamen så er det bare det. Men lad os få dem pakket op og få dem set og få dem på og få trænet med Gucci-sko. Kan man spille fodbold i Gucci-sko? Kan man træne i Gucci-sko? Det får du svaret på nu. Så har jeg fået lavet den første test, det blev fitness-testen. Der er selvfølgelig også nogle af øvelserne, som ikke involverer sko så meget, men der var alligevel det her, hvor jeg hopper op på boksen og løber. Jeg dummer mig måske en lille smule ved at tage de her Gucci-sko på hen ved træningsarealet, for det der gummi, der er under, eller det underlag, der er derhen, jamen det er lidt rødt, og det smitter en lille smule af på Gucci-skoene, kan jeg se, så jeg tror ikke, jeg har ødelagt dem endnu, men de er så blevet lidt røde, og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan vaske det af. Men i forhold til selve træningsdelen, så vil jeg sige, de er altså en lille smule tunge, og de er en lille smule stive, så det vil sige, at når jeg skal hoppe, jamen så er der ikke så meget at gøre godt med herude i enden. Jeg hopper jo gerne med tæerne, og det er desværre ikke de mest optimale sko til at hoppe med. Jeg vil sige, de er heller ikke helt uduelige, man kan sagtens hoppe, men et par løbesko eller noget andet havde nok været mere optimalt at hoppe med. Det er nok ikke fitnesssko. Jeg vil nok anbefale nogle andre sko end dem her til at træne fitness i. Nu kommer vi til det helt sjove, for nu skal vi til at spille fodbold med de her sko. Jeg har glædet mig helt vildt, for jeg har ikke rigtig nogen forventninger. De er stive, de er tunge. Det plejer ikke at være en god fodboldsko. Men kan man spille fodbold i en Gucci-sko? Det finder vi ud af nu. Lige vi går videre, så må jeg meget gerne give videoen et like allerede nu, hvis I synes, det er fedt, jeg tester de her Gucci-sko. Like gerne videoen nu, og så går vi videre. Første test. Kan man jonglere i dem? Jeg er lidt skeptisk. Det er som om, at tåen derude. Jeg kan ikke rigtig mærke min tær. Den er lidt stiv ude i enden, men vi prøver. Og jeg vil sige, at jeg har rimelig ret. Det kan godt være, det ser ud som om, at det egentlig er god nok, men jeg kan sige, at jeg kan slet ikke mærke min tær. Altså, det er skoen, der jonglerer med volden. Det er ikke min tær. Nu må jeg så gerne have det tæren, der jonglerer, men vi prøver. Se, hvad vi kan finde ud af. Jo, du er der i dem. Okay, I er stiv, mand. Vi kan også godt høre det på skoen, de er sådan helt. Nu er de blevet testet en lille smule, har lige fået varmen, og jeg vil sige, det er nok ikke det bedste jongleringssko, jeg har haft på. De er ikke helt udulige, men man jongler altså lidt meget ind mod sig selv, fordi enden, toppen derude, spidsen derude, den er simpelthen så stiv, så tænker ikke så meget at snakke mere. Nu skal vi se, om vi kan lave en masse lækre tricks med de her sko på. Til at stå op, der er det altså ikke særlig gode. Men nu prøver jeg lige at sætte mig lidt ned, og så må vi se, hvordan det går. Når man jonglerer siddende, så rammer man bolden lidt højere op på foden, så det kan være, det kan være, det hjælper lidt. Det kan være, det er bedre der. Lad os prøve. Ja, en lille smule bedre er det faktisk. Men det er stadig sådan en klods at have på. We'll be right back.
Jeg vil sige sådan her, det er ikke den bedste freestyle sko, jeg har prøvet, men det er nok heller ikke den værste. Der er nogle sko, der er dårligere. Et par gummistøvler, det er altså ikke... Det er bedre end et par gummistøvler, men nok tricks. Nu skal vi ind og sparke lidt på kassen. Så er vi kommet ind i hallen. Futsal Arenaen bruger stadig udendørsbolden. Jeg har futsalbolde med, dem får vi brug for lidt senere. Vi skal lige have testet lidt afleveringer, og en god måde at gøre det på, det er altid at sparke efter overliggeren. Jeg plejer egentlig at være ok skarp til det, men i Gucci-sko kan man sparke i de her stive sko. Hvor mange forsøg skal jeg bruge? Vi kører. Vi kører. Kom til Brian. Gucci-drenge bliver nervøs, når kameraet ruller. Easy. Nu er han varm, og så gør han det bare igen. Lad os se. Nu har jeg jinxen, du ved, så det kommer aldrig til at ske to gange. Lad os se. Ah, det er den bæreste. Ej, jeg hørte den. Jeg hørte det smæk. Hørte I den ikke? Det var ikke helt så godt af mig. Jeg brugte lige lidt flere forsøg, end jeg nok burde og havde håbet på. Måske det var skoenes skyld. Måske det er bare mig, der var dårlig. Hvem ved? Ingen ved det. Jeg vil sige, skoene er ikke helt dårlige at sparke i. Jeg vil sige, de er bedre, end når man skal stå og jonglere. Men det er stadig ikke helt optimalt. Det er bare sådan en klods, som bare er så stiv, så man skal lige finde teknikken. Men der er meget god overligger, da den så endelig ramt. De andre, der ikke ramt, dem cutter vi ud. Hey? Vi cutter hele lortet. Det er det, vi kalder en brise special. Og jeg er rimelig sikker på, at vi godt kan lave den med. Jeg aner ikke, hvor bolden røg hen. Jeg kunne høre den ramme stolpe overlægge et eller andet. Stolpe. Det er en Brise special. En anden variation, end det måske burde være. Var det stolpe? Ja. Okay. Er det godkendt? Den er godkendt, helt sikkert. Okay, vi går videre. Nok spas og løjer. Nu bytter vi en udendørs fodbold ud med en futsalbold. Og en futsalbold, det er sådan en bold, man spiller med ind i sådan en hal her. Så nu skal der sparkes lidt på kassen. Væk med den. Ind med den. Og så skal der bare hovedet. Stolpe. Hvad er det med mig, den der stolpe i dag? Der er et eller andet. Ja, den rammer du meget. Prøv at se her. Der er en højere stolpe igen. Kan sparke stolpe ind? Det kan han ikke. Sparker han op i krydden, han tager den igen. Det er venstre benet. Og der gør han det stolpe ind. Den snitter lige stolpe. Ja, man hører det godt. Og der er en mere på vej. Spidsvinkel, målmanden her. Han ved, aner ikke noget. Indkast. Vi tager et indspark herovre. Hvad er der med dig, de stolper der? Du er også efter den i weekenden. Ja, det er stolpe ud nogle gange. Sparker midt i målet. Altså, han scorer, men... Ej, vi skal lige have gang i højre skøjt. Det er Gucci-effekten. Den skal lige varmes op, den højre også. Gucci gang. Den røde er varm. Den grønne skal lige varmes op også. Den grønne skal lige varmes op. Ja, vi skal lige have den grønne med også. The green light. Ush! Stolpe igen, mand! Kommer den her. Ja, hvordan er den stive futsal-tog i sådan på Gucci der? Der må de da være gode, når de er så stive i det. Skal vi prøve? Lad os prøve stiv tog. En gedin. Lige med stiv Gucci. Gucci. Stiv Gucci. Stiv Gucci sko. Mis Gucci. Træk ind i banen, og så er det ellers bare... Øj, det er stiv tog er der. Altså god Rebecca på den der stiv tog. Det er det, den er bare helt stiv, den er bare total hård. Så nu kommer der altså stiv tog. Det er bare med togen herude, så skal den bare have fuld power. Solid start. Vi var efter overlevelsen den her. Der blev sparket lidt på kassen, og det gik egentlig ok. Jeg havde faktisk mere styr på det med venstre end med højre. Men alt i alt, ok, sparkesko, stiv tog. Der er ikke nogen tvivl om, at du kan virkelig, virkelig få fart på en fodbold og en futsalbold ved at sparke med stiv tog. Så der er den altså rigtig god. Man skal lige lære at styre den, fordi den flyver altså bare afsted. Men jeg tror, hvis man lærer at styre den,
så kan du virkelig lave nogle vilde mål, for der er bare smæk på, og målmanden kan næsten ikke nå at reagere derinde. Tænker vi, dribler videoen af med at drible lidt rundt og lave et par lækre finter, og så takker vi af lige om lidt og laver den sidste evaluering af de her Gucci-sko. Jeg er faktisk ved at være træt, og jeg tænker, at det er tid til at tage skoene af og lige lave en endelig evaluering. Ja, lad mig få dem af her. De har to farver på bagsiden. Den ene er rød, og den anden er grøn. Så det er ikke, fordi jeg har købt to forskellige sko. Det er altså et par, der er samlet. Så det vil sige, når du køber det her par, så får du en af hver. Alt i alt vil jeg sige, at jeg synes, det er en flot sko. Det er også derfor, jeg har anskaffet mig dem. Jeg kan godt lide farverne. Fodboldsko, det er det nok. Ikke. Altså jeg vil sige, jeg har prøvet sko, der var dårligere, der var værre, så man kan godt spille lidt. Men hvis jeg skal spille en futsalkamp eller på gaden, så vil jeg ikke spille de her sko. De er simpelthen for stive, det vil sige, jeg kan ikke bevæge mig så meget heroppe. Og når du jonglerer, jamen, så føles det egentlig som om, at den rammer skoen og ikke din tær. Jeg kan godt lide, at en sko er lidt tynd heroppe, så det er min fod, der rammer bolden, så jeg kan mærke den på tæerne. Og når jeg jonglerer med den her, så kan jeg ikke rigtig mærke bolden med tæerne, så det er ikke en jongleringssko. Siddende, der rammer jeg den lidt højere op, når jeg jonglerer, og det var egentlig ok. Stadig ikke den bedste sko, jeg har prøvet. Sålen egentlig også ok. Stadig lidt stiv, så den kan godt være en lille smule svær at jonglere med der. Men spark på mål, egentlig ok. Der troede jeg faktisk, det ville være værre. Stiv tå, rigtig god faktisk. Måske for god. Man kan godt komme til at overplacere den nogle gange, eller sparke den for højt, hvis man ikke lige har styr på, hvor meget man skal give den. Afleveringer. Og egentlig også ok, der var det nok bare mig, der var lidt dårlig til at starte med. Jeg skulle lige have gang i højskøjt. Det er et stykke tid siden, jeg har lavet alle de her afleveringer, men jeg ramte, og det var det vigtigste. Og jeg skulle ikke bruge så mange forsøg, så det kunne godt have blevet til mange flere forsøg, hvis jeg ikke havde taget mig sammen. Men jeg ramte i hvert fald. Så alt i alt en fin sko, men ikke en fodboldsko. Jeg ved ikke, hvor holdbare de er. Jeg ved ikke, om de går hurtigt i stykker. Men jeg har kun lige spillet fodbold med dem i dag, og jeg kommer nok ikke til at spille så meget fodbold med dem mere. Men det var min Gucci-video her. Jeg håber, I har kunne lide videoen. I må selvfølgelig gerne give videoen et like. Det vil jeg sætte stor pris på. Men I kan selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den her video af de her Gucci-sko. Den her test af de her Gucci-sko. Husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen, hvis I vil se meget mere. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi bare i min næste video. Kan I have det godt, Gucci.